Ja, så var det vist tid til lige at få en opfølgning på vores forårstur ned til Toscana, hvor vi jo lod campingvognen stå dernede for at se, om var det nu en god idé at gøre det. Og som I vil kunne se, jamen, så holder den jo her bag ved mig igen, så lige for vores vedkommende, der synes vi ikke, det var nogen god idé. Og det var der egentlig flere årsager til. Den ene det er, at vi skulle køre små 2.000 kilometer, og med den måde, vi foretrækker at køre på, jamen så skulle vi alligevel have 2 overnatninger, uanset om vi havde campingvogn med eller ej. Og man kan sige, jamen nu kørte vi så ned her i sommer, så var der nede, hvor at vi så var nødt til at logere os ind på hoteller. Så det kostede lidt ekstra. Selvfølgelig så sparede vi noget på, på strømmen til bilen, men sådan alt i alt, så tror jeg, det gik nogenlunde lige op. Men den der frihed til, at vi bare kan køre ind og sove, når vi har lyst til det, den manglede lidt. Så kommer vi ned og skal hente vores campingvogn, og det her det er jo helt subjektivt, og lige præcis for den her plads, vi nu har valgt, hvor at der var en vask med, når vi hentede den. Jeg tror bare, vi har forskellige definitioner af, hvad en vask det er. Den her, den har måske lige set en vandslange, der lige sprøjtede lidt vand ud, men det var så også det. Vi havde fået lovning på, at den stod under tag. Det kunne man så heller ikke rigtig se, fordi den var støvet over det hele. Det viste også, at den var meget støvet indeni, da vi endelig kom ned på campingpladsen. Og et par andre ting, det var, at vi kommer frem, der er 36 grader, og der er cirka 20 minutters kørsel fra, hvor vi henter den til den campingplads, vi skulle være på. Og det vil sige, at køleskabet, som jo havde været slukket, det kunne slet ikke nå at følge med til de kæmpe varmegrader. Så der gik faktisk omkring 3 dage, før at vi kunne bruge køleskabet, hvor vi var nede på en temperatur, hvor man kunne have noget i det. Og det er jo bare ikke holdbart, kan man sige. Og så alt det støv, der var inde i den, vi skulle gøre den ren, da vi så kom frem. Hvorimod havde vi nu bare taget den med hjemmefra, så havde vi jo gjort den ren inden og sådan nogle ting der. Og så havde den også stået og kørt og på vej derned og køleskabet. Ja, så duede vores aircondition så heller ikke længere af en eller anden årsag, som jeg så ikke har fundet ud af endnu. Det kan selvfølgelig være tilfældigt, at det lige skete nu, at den stod af. Og så derudover, da vi så kom hjem igen og skulle rengøre den, så fandt vi faktisk ud af, at der var 2 hvepsebo i den. Et op i den der udluftningsventil, der er i selve campingvognen, mellem bodelen og så taget i det rør der. Og så inde under selve aircondition, da jeg tog skjoldet af der for at se, om jeg kunne se noget, så sad der også et hvepsebo der. Og det var i hvert fald en type hveps, som jeg ikke umiddelbart har set herhjemme, så jeg tænker også, at de er kommet dernede fra. Den campingplads, vi var nede på både i foråret og her til sommer, Le Espediri, tror jeg den hedder. Det var en kæmpe campingplads. Over 1000 pladser var der på den. Og i min optik, så var den slet ikke gearet til det. Der var simpelthen fyldt over det hele. Vi fik ikke engang en plads, da vi kom derned, så vi var nødt til at vente. Så viser det sig også, at det er en sådan noget økoplads, og det er jo fint og alt sådan noget der. Men de havde mange myrer dernede, så vi skulle købe noget pulver, vi kunne ligge rundt om på jorden, rundt om campingvognen og teltet, og det gjorde vi selvfølgelig. Men på 3. dagen, så havde vi, jeg ved ikke hvor mange tusind myrer indenfor, som vi slet ikke kunne få bugt med. Så vi kunne ikke bo i den, altså så mange myrer var der, så det blev en meget, meget kort ferie dernede. Men det skal man altså så også bare lige vide, at det kan man også komme ud for. Så ja, det var måske ikke den optimale ferie, men vi fik dog ferie, da vi kom hjem her i stedet for. Så. Men ja, det var lidt om vores tur og det at have campingvogn stående dernede. Tak for det, jeg kiggede med. Hej.